Ja. Så man kan komme ind den 24. til dyrenes fernisering, der er link i bio, levere en t-shirt eller det stykke tøj, man gerne vil have broderet logo og noget naturtalbaner på, og give os nogle penge. Så giver vi nogle penge til Niklas, siger, gør det her. Nå, først og fremmest, velkommen til, Bondo. Vi er stærkt tilbage efter et storslået afsnit 100. Det er vi, og så kom der en 101, som var en special. Ja. Og nu er vi på afsnit 102. Ja. Det begynder at være 60 i fremad. Hold da kæft. Jeg vil gerne lige give en lille opfordring til, at man går ind på vores YouTube og kaster sine små øjne derinde, sine små porcelænsøjne på, hvad der sker, fordi at, der er der kommet lidt smæk på mig. Der ligger noget ret fint videomateriale, der er en medie til rette ligger. Nu begynder vi i hvert fald at smide nogle af segmenterne ud, fordi altså, som I nok alle sammen ved, eftersom at I ser noget af SoMe-materialet, så er der kamera på. Så nu tager vi bare noget af det og smider det derhen, og det bliver som regel dagens leder af en eller anden art, eller den første nyhed, og så bliver det quizzen, man kan sidde derhjemme med børn og unger. Ja. Og så kommer spørgsmål til sidst, fordi at, det er sådan en lille skud ud til jer alle sammen, der bliver med at skrive ind. Ja. Ja, og så kan det godt være, at der måske kommer noget eksklusivt materiale her lige om lidt, op til, at det måske ikke rammer noget omkring advent. Mm-hmm. Og I ved alle sammen, at vi har været i zoo og besøge en zookeeper guy. Mm-hmm. En Brian. Og det har overhovedet ikke noget med det at gøre. Var det en teaser, du kom med? Nej, det ved jeg ikke. Jeg føler, du teasede. Ja, jeg kunne mærke, at jeg fik lidt guldgysning. Jeg tror, der var en teaser. Forspillets mester herovre. El señor del foreplay. Begynder at varme jer alle sammen op. Ja, så hop ind på YouTube. I går bare ind på youtube.com eller .dk, eller hvad fanden det nu er. Og så skriver I den dyrske team TV, og så popper vi op. Fyr den af, for der ligger også et link i bio på Linktree, hvis det er. Ja. Og hvis der er nogen henvendelser til noget på YouTube, så er det til mbk@dendyrsketeam.dk, fordi at, det er altså det er mediemanden, der står for det der video. Ja. Noget der. Godt. På torsdag, den 24. kl. 16, på Peebling Dosering Social, der er der dyrenes fanisering. Ja. Vi kommer, Global Aktion kommer, Noah kommer, Mads Hagen kommer, Sandra Helmark kommer, Stille Møbel kommer, Den Dyrske Forening kommer, og så er der bar, og man kan købe nogle, man kan købe billeder, man kan købe tegninger, man kan købe noget merch, man kan købe aflad, det kan man jo vitterligt, og så giver vi en forbandet masse penge til naturbeskyttelse og til, ja, klimatiltag og alt det her, og så er der en anden lille ting, for Senor Bondo, du gav jo også nogle t-shirts. Ja, jeg kom sgu til at starte en mindre lavine, som jeg ikke lige havde regnet med. En god lavine. Ja. Og der er rigtig, rigtig mange, der gerne vil have t-shirt merch her fra Den Dyrske Team. Mm. Og vi vil rigtig gerne levere en t-shirt merch. Ja, men vi er også... Mathias Bondo, Kim. Ja. Du er en naturtalibaner. Ja, det ved jeg godt. Og det er jeg også. Ja. Og vi... Der er for mange t-shirts i verden allerede. Ja. Vi vil ikke lave flere. Nej. Så vi har tænkt, okay, hvordan gør vi det her? Bla, bla, bla. Hvordan gør vi det så grønt og heldigt, man overhovedet kan? Ja. Og så har vi ringet til Landbrug og Fødevare, og så sagde vi til dem, hvorfor svarer jeg aldrig på vores beskeder? Og så bagefter det, så tænkte vi mere over det med t-shirts. Så i stedet for kartoffeltryk, så sendte de bare et svinetryk tilbage. Så vi har lavet frisk med kotelet og blåt. Så det vi gør, det er, at vi har fået en gut, der hedder Niklas, som har en broderingsmaskine. Mm. Og vil brodere for os. Ja. Så man kan komme ind den 24. til dyrenes fernisering, der er link i bio, levere en t-shirt eller det stykke tøj, man gerne vil have broderet logo og noget naturtalbaner på, og give os nogle penge. Så giver vi nogle penge til Niklas, siger, gør det her, og så sender vi bagefter, når t-shirten eller whatever, der er blevet broderet på dem med noget logo og noget naturtalbaner, så sender vi det til jer. Ja, sender vi? Sender, eller ellers må vi arrangere noget aflevering. Det kan godt være, at der kommer en opsamlingsdag, på det samme sted, som vi afholder faniseringen. Det må vi lige finde ud af på bagkant. Ja. Og ellers så. Vi får i hvert fald, I skal nok få jeres t-shirts tilbage. Jeg kan i hvert fald fortælle, hvorfor at forsendelse godt kan være lidt problematisk. Kom med det. Det koster for det første 50 kroner per forsendelse. Mm-hmm. Hvis I ikke samler det op, hvilket I selvfølgelig gør, men hvis I ikke gør, så skal vi betale for at sende det tilbage. Mm. Det er nogenlunde samme pris. Så problematikken bliver lidt, at det overskud, der er, hvis vi får sendt den tilbage en gang, så forsvinder det pure, mm-hmm. og så kan der ikke blive doneret nogen penge til de der velgørenhedsorganisationer, som vi kommer til at donere nogle af pengene til. Mm-hmm. Vi arbejder stadig på, at I kan få en
altså en frisk, helt ny t-shirt, du ved, der kan produceres bæredygtigt og alt muligt andet. Det skal bare vise sig, at sådan noget med forsyningskæder og altså netop at købe aflad, som vi snakkede om tidligere, det er lidt svært at navigere i. Så vi skal lige have fundet en løsning på, hvordan vi kan gøre det bare sådan så bæredygtigt som overhovedet muligt. Fordi lige nu, hvis vi gjorde det bare med en helt frisk t-shirt, så vil vi ikke rigtig kunne stå inden for det, i hvert fald. Det er det. Så kom med jeres egen t-shirt. Hvis I køber en ny, så er det jeres eget valg. Mm-hmm. I må også godt komme med en gammel t-shirt. I kan komme med dem i alle farver. Vi kan sågar måske endda få det der, ikke, broderet det på nogle bukser eller et eller andet. Det kan vi. Vi kan brodere på, altså måske ikke en dunjakke, men sådan ja. De fleste ting. Så bare komme med det stykke tøj, der er, så skal vi nok få smidt et logo på. Ja. Det kommer til at koste. Det kommer til at koste 300 kroner. Ja. Og vi donerer altså al overskud til, hvad der har velgørenhed. Så, det gør vi. Så fyr den af. Og så koster det 100 kroner at få broderet. Og sygtråden er økologisk. Super økologisk. Ja. Ude ved mærket. Og alle jer, der har skrevet jer op til 10 år, og stadig skriver jer op. Fandme tak, det sætter vi virkelig, virkelig pris på. Det er fedt at lave det her. Det er endnu federe at lave det, når man får penge for det. Mm. Så tak. Ej, det er jo ikke rigtig penge. Den kan bare blive ny og næ, ikke? Altså, jo, det gælder. Men stadig tak. Ja. Stadig, tusind tak. Ja, gracias. Skal vi til det? Ja, tak.